glad. Skal vi ikke bare tage den lige på? Ja, okay. 1, 2, 3, 4. Osama, han har vundet. Det skete den dag. Glade Saudi-Araber fløj ind i USA. 3.000 mennesker døde, og det skulle hævnes igen. I Indianland, Afghanistan, blev 60.000 slået ihjel. Så kom de til Iran, 100.000 døde der. Og i de to lande, der blev livet svært. Hvis man gik med turban, og hvis man havde skæg. Et nystørbo, Guantanamo, egen celle med egen væg. Og sammen han har vundet, det skete den dag. Danmark vedtog terrorlovgivningen, USA ville have. Krig uden om FN, overvågning og meget mere. Kunne der endnu frysning, telefonaflytning, det er rene blind 84. Der står en kæmpe radar, nord for Brønderslev. Man klør sig selv i nakken, hvad skal den mund bruges til? 40 meters højde, giver 130 meter i ring. Den har sæson som echelon, retterne rundt omkring. Og samme han har vundet, det skete den dag. Danmark brugte terrorlovgivningen mod Christiania. Terroristerne fra Greenpeace kunne også bruges imod. Så kan de lære, krigen mod terror for alle til at betale en fod. Uden for Urumqi, hvor kineseren Anunchish. Fredelige frihedskæmper, men regeringen kalder ham terrorist. Så kunne de ikke gøre, uden at få kritik. Torturering og likvidering af Stalin og Anunchish. Det er farligt. Farligt. At være bøs.